Hej. Hej, og velkommen til første video. Du optog. Og det her, det er simpelthen bare sådan en introvideo, hvor det ligesom handler om, at vi vil fortælle lidt om os selv. Ja, vi har oprettet den her kanal, der hedder Showfidusen. Så hvor der kommer nogle videoer, fordi vi har lavet den der komedie, og den kan folk godt lide, den synes de er sjovt, men den ligger ikke på nettet. Og så vil vi gerne lave nogle videoer. I går. Ja. Jeg vil gerne starte med at fortælle lidt om mig selv. Mit navn er Kevin, og mit stjernetegn det er fisken. Og vi går på Østhimmerlands Ungdomsskole, begge to. Og jeg er 16 år gammel. Jeg kan godt lide piercinger. Jeg har nogle selv her også. Så ja, så den her kanal, den bliver bare sjov og spas, og den upload for mig og Kevin en gang imellem. Hvad med, du fortæller Jeg hedder Cecilia, Lægsmeier og Johansen, men det er irrelevant. Okay. Og hvor gammel er du egentlig, Cecilia? jeg er 17. Jeg bliver snart 18. Jeg er 17 år. Så ja, det er det, vi vil sige for nu. Ej, Kevin. Okay, det gider vi Stop ikke, det der. nu, Okay, ja.